Givetvis. Vi giver ham en kæmpe hånd. Ja, lige præcis. Så jeg tror, der er nogen, der skal starte med at lave på arbejde derovre. Hvis I skal nå helt op. Nu bliver jeg så på ting, at jeg begynder at ramme lidt svære fra. Du kan se, så kommer der lige lidt. Vi har spærret fra Iglo Verbo. Og så skal I lige huske, at jeg skal lige have kræfter til at hænge tog i hagen også. Tak med jer der! Godt nok giver vi en kæmpe hånd i totalfamilien her. Markus Lyne! Ja, sådan! Giv en kæmpe hånd! Markus Lyne! Sådan, så er vi i gang. Så har vi glemt, at vi har hørt taler i en lille times tid. Næste